Abonner på kanalen og aktiver varsler for at ikke gå glip af historierne vore. Himlen over Barcelona smeltede sammen i orange og røde farver, da jeg kendte hans læber på mine for første gang. Der, på hotelterrassen med udsigt over Sagrada Familia, holdt Damian ansigtet midt mellem hænderne sine, som om jeg var noget dyrebart. Noget han var red for at ødelægge. Øjnene hans, grå som en storm i færd med at bryde løs, dyppet se i mine, og i det øjeblikket følte jeg, at jeg kunne drukne i dem uden frygt. Noah, viskede han hans varme ånde mod huden min, og sendte frysninger gennem hele kroppen min. Siden jeg så dig, har jeg ikke kunnet tænke på noget andet. Ordene hans, ladet med en intensitet, jeg aldrig havde oplevet før, fik hjertet mit til at slå fortere. Jeg ville modstå, jeg ville beskytte mig selv, men da fingrene hans gled over nakken min og trak mig nærmere, brød alle forsvaret mit sammen. Kysset begyndte mygt, næsten nølende, som om vi testede ukendt terræn, men snart blev det noget dybere, mere presserende. Hænderne mine fandt brystet hans og kendte hjertet hans slå like voldsomt som mit. Duften af den dyre parfumen, hans blandede sæg med den naturlige duften af huden hans, og skabte en aroma, jeg vidste, jeg aldrig ville glemme. Da vi skilte os pustende med hovne læber og glitrende øjne, skjønte jeg, at noget havde forandret sig ind i mig. Noget uopretteligt. Som om en del af sjælen min nå tilhørte ham, denne manden jeg knapt kendte, men som fik mig til at føle mig mere levende, end jeg nogensinde havde følt mig før. Dette er galskab, mumlede jeg, mere til mig selv end til ham. Damian smilte det skæve, selvsikre smilet, som skulle hjemsøge mig i ensomme nætter. Nogle ganger er galskab den eneste vejen, kære. Måden han udtalte det ordet på spansk, med sin britiske accent blandet med det lokale sproget, fik noget ind i mig til at krumme sig af begær. Jeg vidste det ikke endnu, men det øjeblikket på terrassen var bare begyndelsen på en rejse, som skulle forandre livene vore for altid. Jeg har altid troet, at det er noget magisk ved at skabe kunst. At forvandle et stykke hvidt leret til en eksplosion af farver og følelser har altid været min måde at kommunicere det ordene ikke klarer at udtrykke. Barcelona var ikke mit første valg, da jeg bestemte mig for at forlade New York efter at forholdet mit med Marcus tog slut. Det var en impulsiv beslutning, af den typen man tager, når man trænger at puste ind helt ny luft. Lejligheden, jeg lejede i det gotiske kvarteret, var liten, men havde et studio med perfekt belysning. De gamle steinvæggene fortalte historier fra århundreder, og jeg følte mig omfavnet af dem i de øjeblikkene ensomheden rammede hardest. Jeg var fortsat på arene fra 3 år sammen med nogen, som fik mig til at føle mig mindre hver dag. Marcus' ord ekko fortsat i hovedet mit. Kunsten din er middelmådig, Noah. Du er heldig, som har mig til at vejlede dig. Det krævede mye terapi for at forstå, at det var misbrug, at ægte kærlighed løfter, ikke trækker ned. Som 28-åring lærte jeg endelig at værdsætte mig selv igen og stole på talentet mit. Lokale gallerier begyndte at interessere sig for arbejdet mit, og jeg havde fået en beskeden udstilling i et alternativt galleri. Det var ikke MoMA, men det var en begyndelse, en chance til at genopbygge karrieren, min langt under Marcus' giftige skygge. Den kvelden, mens jeg rettede på sløjfen foran spejlet, prøvede jeg at overbevise mig selv om, at jeg fortjente at være på det arrangementet. Lancaster Foundation for the Arts holdt en veldedighedsgalla på Hotel Arts, og ved et mirakel var navnet mit på gæstelisten. Sandsynligvis takket være Carmen, galleristen min, som virkede fast bestemt på at få mig ind i det europæiske kunstmiljø. Det er bare en kvæld, det mumlede jeg til spejlbilledet mit. Smil, tag et glas champagne, snak om kunsten din med de, som er interesseret, og gå tidligt hjem. Jeg anede ikke, at den kvelden skulle forandre alt. Festlokalet på Hotel Arts strålte i gyldent lys, men i smoking og kvinder i haute couture kjoler bevægede sig rundt med den naturlige elegansen til dem, som er født med sølvskjer i munden.
Jeg følte mig som en bedrager i min lejede smoking, og mine sko som, selv om de var pudset, allerede viste tegn til slitage. Carmen havde forsikret mig om, at dette var en gylden mulighed til at møde potentielle købere og sponsorer. Noah. Carino. Carmen dukkede op ved siden af mig. Armbåndene hendes klirrede, mens hun kyssede mig på begge kinderne. Så bra du kom. Det er nogle vigtige personer, jeg vil du skal møde. Før jeg rak at svare, drog hun mig med sæg gennem salen og præsenterede mig for personer, hvis navn jeg glemte sekunder senere. Hovedet mit var overbelastet af at prøve at bearbejde så mange ansigter og så mye information. Da kom han ind, Damian Lancaster trængte ingen annoncer. Bare hans tilstedeværelse forårsagede en bølge i mængden, som om alle instinktivt følte, at et rovdyr havde kommet ind i rummet. Han var høj, med brede skuldre, som blev perfekt fremhævet af den skræddersyede smokingen, og svart hår, som var kammet bakover og afslørte aristokratiske træk, som virkede, som om de var skulptureret i marmor. Men det var øjnene hans, som fangede mig, grå, gennemtrængende, beregnende. Hvem er det? Spurgte jeg Carmen, ude af stand til at tage blikket fra ham. Hun fulgte blikket mit og smilte, et næsten konspiratorisk smil. Damian Lancaster, den mægtigste manden i rummet, milliardær, ejer af stiftelsen, som arrangerer dette arrangementet. De siger, han har et exceptionelt øje for kunst og skønhed. Jeg kendte ansigtet blive varmt. Jeg er ikke interesseret i at være liggetøjet til en kedelig milliardær. Carmen lå. Noah, undervurder ikke værdien af mægtige forbindelser. Desuden, hun sænkede stemmen, er Damian kendt for sin eksklusive smag. Han interesserer sig sjældent for nogen, og aldrig for længe. Jeg prøvede at virke uinteresseret, men klarede ikke at slutte at se på ham. Måten han bevægede sig på med studeret elegance, hvordan han bøjede hovedet lidt, når han hørte nogen snakke, det høflige smilet, som aldrig nåede øjnene. Det var noget magnetisk og samtidig foruroligende ved ham. Det var under mit tredje glas champagne, at blikket vort mødtes. En elektrisk støt gik gennem ryggraden min. I stedet for at se bort, som jeg normalt ville gjort, holdt jeg blikket hans. En stille udfordring. Jeg så noget forandre sig i udtrykket hans. Overraskelse, kanskje, eller interesse. Minutter senere, mens jeg betragtede en moderne skulptur i hjørnet af salen, kendte jeg en tilstedeværelse bag mig. En dyr, omsluttende parfume. Du virker ikke imponeret, sagde en dyb stemme med raffineret britisk accent. Jeg snudede mig, og der stod han, end er mere imponerende på nært hold, mere virkelig. Damian Lancaster, mindre end en armlængdes afstand unna. Af skulpturen eller festen, spurgte jeg, og prøvede at høres uformel ud, som om jeg snakkede med milliardærer hver dag. Et næsten smil krøllede læbene hans. Begge deler tilsyneladende. Skulpturen er kompetent, men mangler sjæl. Festen? Jeg trak på skuldrene. Er ikke akkurat mit naturlige miljø? Og hvad er dit naturlige miljø, mister? Avila. Noah Avila. Og jeg foretrækker det kreative kaoset i et studio, eller ærligheden i en alternativ kunstgalleri fremfor. Jeg gestikulerede vagt. Alt dette. Han løftede et øjenbryn, tydeligvis ikke vant til kritik af sin verden. Så hvorfor er du her, Mr. Avila? Fordi selv kunstnere må spise, svarede jeg ærligt. Og at kende de rigtige menneskene er fortsat en del af spillet. Damian lå, en lav og ægte latter, som stod i kontrast til hans kontrollerede holdning. Forfriskende. De fleste i dette rummet prøver at imponere mig, og du siger praktisk talt, at du helst ville være et andet sted. Jeg kendte en rødme stige op i nakken. Jeg mente ikke at fornærme dig. Du fornærmede mig ikke. Øjnene hans gled langsomt over ansigtet mit, som om han memoriserede hver mindste detalje. Du er kunstner, altså. Maler, bekræftede jeg. Selv om jeg nogle dage selv stiller spørgsmål ved den titlen. Tviler du på talentet dit? Jeg nølte. Lad os sige, at jeg lærer at stole på det igen. Noget mørknede blikket hans i et sekund. Genkendelse, kanskje, før masken af kontrol kom tilbage.
Jeg skulle gerne sætte arbejdet dit en gang, Mr. Avila. Det var ikke en forespørgsel, men en konstatering. Jeg har en liten udstilling i Galleria Luz i Raval, svarede jeg, og prøvede at ignorere, hvordan hjertet mit bankede under hans intense blik. Damian tog et visitkort fra inderlommen i jakken og rakte det til mig. Enkelt, elegant, bare navnet hans og et telefonnummer. Ring mig. Jeg vil gerne fortsætte denne samtalen i et mindre, distraherende miljø. Før jeg rak at svare, blev han opdaget af en gruppe mænd i dress. Med et sidste blik i min retning vendte han tilbage til sin offentlige persona. Magnaten, filantropen, den uberørbare mand. Jeg stod der med kortet mellem fingrene og følte mig, som om jeg netop havde indgået en pagt med noget farligt og uimodståeligt. 3 dage gik, og kortet til Damian Lancaster lå fortsat på skrivebordet midt, mellem malingrør og skidtende pensler. Jeg tog det op af og til, strøk fingeren over de prejede bogstaverne og forestilte mig scenarier, der jeg ringte det nummeret. Men jeg lader det altid tilbage på skrivebordet. Carmen ringte mig den eftermiddagen med en stemme, som var mere opspildt end nogensinde. Dios mio, Noah, du vil ikke tro, hvad som netop har sket. Hvad? Spurgte jeg og tørkede maling af hænderne med en flækkede klut. Damian Lancaster var på galleriet i dag. Han købte 2 af værkene dine. 2! Han betalte dobbelt pris uden og blunke. Og han vil have al information om dig, biografien din, hele porteføljen din. Jeg kendte magen synke. Købte han malerierne mine? Ja, de 2 største, Fragmenter og Etter stormen. Noah, dette er enormt. Ingen siger nej til Damian Lancaster. Han kan skyde karrieren din til himmels. Jeg var stille og bearbejdede informationen. En del af mig var jublende, anerkendelse, professionel bekræftelse. En anden del var bekymret. Hvorfor ringte han ikke direkte? Hvorfor denne indirekte tilnærmingen? Det er mere, fortsatte Carmen. Han holder en privat modtagelse i villaen, Sini Sitkes i helgen, for samlere, kuratorer, creme de la creme i kunstverdenen, og du er inviteret. Personlig. Carmen, jeg ved ikke. Noah, stemmen hendes blev alvorlig. Dette er ikke valgfrit. Det er din livs chance. Jeg ved, at du har din forbehold efter det, som skete med Marcus, men Damian Lancaster er ikke bare en rig mand på jagt efter et legetøj. Han er den type patronkunstnere drømmer om møde. Jeg sukkede, og så på lærredet jeg jobbede med en studie i blåt og gråt fejre, som indså jeg i det øjeblikket mindet om Damians øjne. Greit, jeg kommer. Perfekto. Jeg sender dig detaljerne. Og Noah, tag på dig noget imponerende. Dette er en ny start for dig. Efter at jeg havde lagt på, stod jeg og så ud af studioet midt på de smale gatene i det gotiske kvarteret. Det gyldne lyset fra sen eftermiddag skabte mønstre på de gamle væggene. Det var derfor, jeg havde kommet til Barcelona, ikke sandt? For at begynde på nyt, for at tage chancer, for at leve intenst. Jeg tog Damian-kortet igen og kendte dets symbolske tyngde. Jeg lagde det tilbage på bordet uden at ringe. Hvis han ville se mig igen, ville han få chancen i helgen, men det ville være på mine præmisser. Eller det var i hvert fald det, jeg prøvede at overbevise mig selv om. Den kvelden malte jeg til daggry med en febril energi, jeg ikke havde følt på flere måneder. Hvert penselstryk var en kamp mellem begær og frygt, mellem fortiden og en fremtid, som endnu ikke var skrevet. Da jeg var færdig, så jeg overrasket på lærredet. Jeg havde malt en mandlig figur med ryggen til, som så ud mod havet med den umiskendelige holdning til en, som var vant til at eje verden. Damian Lancaster havde allerede infiltreret kunsten min sindet mit. Og helgen nærmede sig. Hvis du liker denne kærlighedshistorien mellem Noah og Damian, kan du lage igen en kommentar nedenfor om, hvad du tror vil ske. Rejsen til disse 2 så forskellige mændene har bare begyndt, og jeg lover, at følelserne vil blive endnu stærkere. Abonner på kanalen og følg med på historierne, hvor chaufføren Damian havde sendt for at hente mig, kørte en svart Bentley, så stille at den virkede gli gennem de smale gatene i Barcelona. Mens vi kørte bort fra byen mod Sitges, prøvede jeg at rå ned det bankende hjertet mit. Hvad var jeg i færd med? På vej til huset til en mand, jeg knapt kendte. En mand, som købte malerierne mine uden at blunke. Som om de var rene genstander, han ønskede at eje.
Kystvejen gav glimt af Middelhavet, med vandet glitrende i eftermiddagssolen. Jeg havde valgt en petroleumsblå silkeskjorte under en lysegrå blazer. Elegant nok for anledningen, men ligevel med noget af mig selv, langt fra de formelle smokingene og konformiteten, som den verdenen krævede. Da bilen endelig kørte gennem de smejernportene, mistede jeg pusten. Damian Villa var ikke bare et hus. Det var et kunstværk i sig selv. Bygget på en klippeskrent med panoramaudsigt over havet, smeltede de moderne linjerne harmonisk ind i det middelhavsinspirerede landskabet. Glasvagger reflekterede himmelen, og terrasser i kaskader førte ned til et evighedsbassin, som så ud til å smelte sammen med havet. Chaufføren åbnede døren for mig. Mr. Lancaster bad mig køre der direkte til hovedterrassen. De andre gæsterne kommer om en time. En time før, magen min gjorde et hop. Det betydde tid alene med Damian. Jeg fulgte en polert steinvej, omgivet af 100 år gamle oliventræer og duftende lavendel. En butler tog imod mig ved indgangen og viste mig rundt i huset. Et imponerende rum med rene linjer, hvide vægge med moderne kunst og minimalistiske møbler, som sandsynligvis kostede mere end jeg tjente på et år. Og der var han, med ryggen til mig, mens han betragtede havet, akkurat som i maleriet, jeg havde lavet uden at vide det. Hvide linbukser, mørkeblå skjorte med opbrættede ærmer, som afslørte stærke underarmer. Et glas med noget ravfarvet i hånden. Da han hørte vores skridt, snudede han se langsomt. Noah, sagde han, og navnet mit på hans læber hørtes ud som noget dyrebart. Så glad du kom. Butler forsvandt lydløst og lod os være alene. Damian kom nærmere, og de grå øjnene han studerede hvert eneste detalje i ansigtet mit, som om han ledte efter noget. Huset dit er imponerende, sagde jeg, i et forsøg på at bryde den spændte stemningen mellem os. Det er bare et sted, svarede han og rakte mig et glas vin. Jeg har hus i London, New York, Tokyo. Til syvende og sidst er det bare bygninger. Han gjorde en pause, og øjnene hans mødte mine. Det er indholdet, som interesserer mig, ikke beholderen. Jeg tog imod glasset, og fingrene vore berørte hverandre kort. En elektrisk strøm gik gennem huden min. Du købte maleriene mine, sagde jeg, og prøvede at holde stemmen rolig. Et svagt smil krøllede læberne hans. Ja, fragmenter og etter stormen. Jeg ser sjælen som mye ærlighed i et værk. Teknikken din er interessant, men det er den rå følelsen, som fangede mig. Jeg tog en slurk vin for at skjule min ubehag. Det var en exceptionel chardonnay, rig og kompleks. Hvorfor inviterede du mig en time før de andre gæstene? Damian så på mig over kanten af glasset sit. Ret på sak, det ligger jeg ved dig. Han gik bort til rækværket på terrassen og bag mig følge etter. Jeg vil vise dig noget før. Huset fyldes af folk, som snakker om kunstmarkedet og de sidste anskaffelserne. Jeg stoppede ved siden af ham, bevist på hver centimeter, som skilte os. Havbrisen rufsede det svarte håret hans og gjorde ham på en måde mere menneskelig. Bliv med mig, sagde han og lagde hånden let på ryggen min, før han ledede mig ned en trap, som gik fra terrassen. Vi kom til en bygning, som var adskilt fra hovedhuset. En bygning af glas og sten, som så ud til at vokse organisk ud af klippen. Da han åbnede døren, forstod jeg, det var et kunststudio, rumslig, med perfekt belysning, højkvalitets staffelier og alle værktøjene en kunstner kunne ønske sig. Dette er dit fristet under opholdet dit, forklarede Damian. Ingen har lov til at komme ind her uden din tilladelse, ikke engang jeg. Jeg blev målløs og gik rundt i rummet, tog på penslene og kendte på kvaliteten på lærreddet, som var spændt op på en af staffelierne. Det var ikke bare en gest af generøsitet. Det var en demonstration af forståelse. Hvordan vidste du det? Spurgte jeg og snudede mig for at se på ham. Hvad? At et slikt rum ville betyde mere for mig end nogen ekstravagant gave. Øjnene hans mygnede et øjeblik. Jeg forstår behovet for et fristed, Noah. Vi trænger alle et sted, hvor vi kan være os selv. Noget i måten, han så det på, en kortvarig sårbarhed i stemmen, fik mig til at indse, at det var mere ved Damian Lancaster end hans kontrollerte facade til sig.
Hvorfor mag? Spurgte jeg til slut. Hvorfor malerierne mine? Hvorfor denne invitationen? Han tog et skridt fremover og mindskede afstanden mellem os. Fordi du ikke sænkede blikket, da vi mødtes for første gang. Fordi kunsten din ikke prøver at behage eller følge trender. Fordi han nølte noget uvanligt for en så selvsikker mand. Det er noget ved dig, som resonerer i mig. Intensiteten i øjnene, hans tog pusten fra mig. Vi stod nær hverandre nå, for nær for to mennesker, som knapt tjente hverandre, men vel ikke nær nok. Det var han, som trak sig tilbage først og genoptog sin kontrollerede holdning. Gæstene vil begynde at komme. Vi bør gå tilbage. Jeg nikkede og prøvede at ignorere den lille skuffelsen. Mens vi gik tilbage til terrassen, spurgte jeg, hvor længe varer denne modtagelsen? Til søndag kvæld. Hvordan det? Jeg prøver at beregne, hvor lang tid jeg har i det studioet, svarede jeg med et lille smil. Damian lå ægte og uventet, og det varmede mig mere end Middelhavssolen. Modtagelsen var akkurat, som jeg havde forventet. Rige og indflydelsesrige mennesker, som diskuterede kunst, som om det var en vare, vurderede markedsværdi i stedet for betydning. Berømte kuratorer, etablerede kunstnere, respekterede kritikere. Alle cirkulerede i den store salen i villaen, drak champagne og knyttede kontakter. Damian bevægede sig mellem dem med en rovdyrs elegance i sit revir. Hans forvandling var fascinerende, og se manden, som havde vist mig studiet med næsten ømhed, var noget ren beregnet charme og stille autoritet. Folk graviterede rundt ham, ivrige efter hans opmærksomhed, hans støtte, hans godkending. Carmen dukkede op ved siden af mig, strålende i en rød kjole. Han slutter ikke at se på dig, hviskede hun og fulgte blikket mit til Damian. Du indbiller dig ting, svarede jeg og drak af champagnen min. Carino, jeg har været i denne verden længe nok til at kende igen ægte interesse. Og tro mig, Damian Lancaster ser ikke på nogen på den måten. Før jeg rak å svare, kom en mand bort, høj, blond, med et smil, som ikke nåede øjnene. Du må være Noah Avila, Damians nyeste opdagelse. Noget i stemmen hans, en svag tone af hån, gjorde mig umiddelbart ukomfortabel. Og du er Alexander Reeves, Damians partner i Lancaster Holdings. Han vurderede mig med kritiske øjne. Interessant. Du er anderledes end de andre. De andre? Alexander trak på skuldrene og tog en slurk af drinken sin. Damian har et ganske forudsigbart mønster med sine protégéer. Selvom de vanligvis ikke varer længe. Carmen klemte armen min advarende, men jeg kendte allerede blodet koge. Jeg er ikke nogens protégé, Mr. Reeves. Jeg er kunstner, ikke et tilbehør. Et glimt af moro gik over ansigtet hans. Nå forstår jeg appellen. Ondt. Det får mig næsten til at beklage det uundgåelige. Hvad skulle det være, Alexander? Damians iskalde stemme afbrød samtalen, hvor han stod pludselig ved siden af mig, kroppen subtilt pladseret mellem mig og Alexander. Jeg ser, du har mødt vor æresgæst. Spændingen mellem de to mændene var påtagelig. Det var en historie der, en historie, jeg endnu ikke kendte. Bare ønsker ham velkommen, svarede Alexander med et falskt smil. Din smag er fortsat upåklagelig. Hvorfor går du ikke og ser, om Goldsteinene har kommet? De var ivrige efter at diskutere den investeringen i Berlin, sagde Damian, tydeligvis afvisende. Alexander bøjede hovedet let, en gæst, som virkede både respektfuld og udfordrende. Selvfølgelig. Det var en fornøjelse, Mr. Avila. Jeg er sikker på, at vi ses igen. Da han gik bort, snudede Damian se mod mig, og værtsmasken gled af et øjeblik og afslørte noget primitivt i øjnene hans. Jeg beklager, Alexander. Han kan være intens. Hvad er historien mellem der? Spurgte jeg direkte. Damian nølte, noget som var uvanligt for ham. Kompliceret. Vi voksede op sammen, bygde Lancaster Holdings imperiet fra grunden af. Han kender mig bedre end de fleste. Og det plager dig. Øjnene hans mødte mine overrasket over min skarpsindighed. Ja, nogle gange er kundskab magt, Noah. Og Alexander liker magt. Som dig, bemærkede jeg. Et langsomt smil,
spredte se over læbene hans. Touché. Men det er afgørende forskelle i, hvordan vi bruger denne magten. Før han rak at uddybe, blev vi afbrudt af en kurator fra Guggenheim, som var ivrig efter at snakke med Damian. Med et undskyldende blik gik han bort og efterlod mig med ubesvarede spørgsmål, og en voksende følelse af, at jeg var på vej ud på mye dybere vand, end jeg havde forestillet mig. Senere den kvelden rømte jeg til studiet. Jeg trængte at bearbejde det, og den eneste måten, jeg vidste om, var gennem kunsten. Jeg tilbragte timer med at blande maling og lod farvene udtrykke forvirringen i hovedet mit. Gråt og blåt, Damian øjne, rødt og ravfarvet, faren og tiltrækningen. Svart om hvidt, ytterpunktene i hans verden. Jeg var så opslugt, at jeg ikke hørte døren åbne se. Jeg skjønte først, at jeg ikke var alene, da jeg kendte den kendte tilstedeværelsen bag mig. Du har ikke sovet, sagde Damian, med en mykere stemme end jeg havde hørt før. Jeg snudede mig. Han havde byttet ud dressen med joggebukse og en enkelt t-skjorte. Barbeint, med uflettet hår. Sårbar på en måde, som tog pusten fra mig. Jeg trængte at male. Og svarede jeg enkelt. Han så på lærredet, hvor abstrakte former begyndte at tage form. Er det slik, du bearbejder verden? Ved at forvandle den til kunst? Jeg nikkede. Det er den eneste måden, jeg kender. Og du? Hvordan bearbejder du? Damian kom nærmere og stoppede nogen centimeter fra mig. Jeg kunne kende varmen fra kroppen hans, lugten af huden hans, ren, med noter af sandeltræ og noget, som var unikt for ham. Kontrol, svarede han til slut. Strukturere, organisere, beherske det ydre kaoset. Det må være udmattende. Ja, indrømmede han med et næsten umærkeligt suk. Øjnene hans gled over ansigtet mit og stoppede ved læbene mine. Noah. Lyden av navnet midt i stemmen, han sendte frysninger ned over ryggraden min. Luften mellem os blev tung, elektrisk. Jeg vidste, at vi var på randen av noget uopretteligt. Be mig om at gå, viskede han. Så går jeg. Ingen spørgsmål, ingen konsekvenser for karrieren din. Et ord fra dig, og jeg holder mig under. Det var et oprigtigt tilbud. Jeg kunne se det i øjnene hans, og det var det paradoksalt nok, som fik mig til at tage det skridtet, som skilte os. Jeg vil ikke, at du skal gå. Tilstod jeg, stemmen min næsten en visking, øjnene hans mørknede, og så var hænderne hans rundt livet mit og trak mig mod kroppen hans. Læbene vore mødtes i et kys, som ikke var forsøgsvis. Det var sult, det var anerkendelse, det var frit fald. Hændene mine fandt nakken hans, håret hans, mens han pressede mig mod skrivebordet. Maling faldt ned. Pensler rullede på gulvet, men vi brydede os ikke. Hændene hans udforskede kroppen min med behersket iver, som om han var red for, at jeg skulle forsvinde når som helst. Da vi endelig skilte os, pustende, så jeg nåede i øjnene, hans som jeg aldrig havde set før, usikkerhed. Jeg er ikke en let mand, Noah, sagde han, med panden mod min. Jeg har dæmoner, du ikke kan forestille dig. Jeg berørte ansigtet hans og kendte den lette ruheden fra det ubarbærte skjægget. Hvem har sagt, at jeg er ute efter noget let? Et langsomt smil spredte sig over læbene hans. Bliv med mig, sagde han og flettede fingrene sine ind i mine. Vi forlod studiet og gik ud i den middelhavsagtige natten. Månen spejlede se i havet og skabte en sølvfarvet sti på den mørke overfladen. Damian ledede mig langs en lille sti, som gik ned fra klippen til en privat strand. Der, under stjernene, med bølgene som eneste musik, kyssede han mig igen. Mildere denne gang, dybere. Hændene hans fulgte kroppens kontur, som om han memorerede hver kurve, hver flate. Du aner ikke, hvad du gør med mig, viskede han mod huden min, mens læbene hans udforskede halsen min. Hændene mine gled under t-skjorten hans og kendte fastheden i magen hans, varmen fra huden hans. Vis mig, udfordret. Jeg øjnene hans mødte mine, og jeg så det øjeblikket, da kontrollen hans brød sammen. Med en flytende bevægelse tog han af se t-skjorten og afslørte en krop formet af år med disciplin, mærket her og der af ar,
hvis historie jeg endnu ikke kendte. Vi lagde os ned i den fortsat varme sanden, hændene og munden hvor udforsket, opdaget, krævede. For hver berøring, for hvert støn, mistede jeg mig mere i ham, i duften hans, smagen hans, måten han viskede navnet mit på som en bøn. Da kroppene vore endelig forenet se under stjernehimmelen, og lyden af bølgene følte jeg, noget forandrer sig ind i mig. Det var ikke bare fysisk nydelse, det var en forbindelse, et møde, en anerkendelse af sjæler, etterpå. Mens vi lå side om side, og pusten vor gik tilbage til det normale, tegnede han usynlige mønstre på huden min med fingertuppene. Hvad tænker du på? Spurgte jeg og snudede mig for at åse profilen hans mod nattehimlen. At dette komplicerer alt, svarede han ærligt. Hvorfor? Han snudede se for at se på mig, øjnene hans afslørte mere end ordene hans. Fordi jeg ikke kan huske sidst, jeg ønskede nogen, så mye som jeg ønsker dig, og det skræmmer mig, Noah. Sårbarheden i tilståelsen hans rørte mig dybt. Jeg lænede mig frem for at kysse ham forsigtigt. Jeg er også red, indrømmede jeg. Men kanskje det er værd at finde ud, hvor dette kan føre os. Damian smilte, det sjældne, ægte smilet, som lyste op hele ansigtet hans. Et skridt af gangen. Et skridt af gangen, sagde jeg og krøb ind til brystet hans. Lyttede til det kraftige hjerteslaget hans. Det jeg ikke sagde til ham, det jeg knapt kunne indrømme for mig selv, var at jeg allerede var i færd med at falde raskt og uden bremser for denne komplekse og modstridende manden. Og at en del af mig allerede frygtede det uundgåelige øjeblikket, da jeg ville nå bunden. Helgen i villaen gik som en feberdrøm, da jeg fyldt med samtaler med indflydelsesrige personer fra kunstverdenen. Mange af dem viste interesse for arbejdet, mit og netop fortabt i Damian sine armer. Hver time vi tilbragte sammen afslørte nye sider. Hans skarpe intelligens, hans tørre humor, hans genuine begejstring for kunsten, som drev ham. Men det var også skygger. Øjeblik, hvor han trak, se tilbage uden forklaring, hvor øjnene hans blev fjerne, som om han genoplevede smertefulde minder. Jeg lagde mærke til mønstre i opførselen hans, behovet for kontrol over alt, fra den nøjagtige temperaturen på kaffen hans til de mindste detaljer i hver forretningsmøde. Måten han observerede hver person, som nærmede se os på, som om han vurderede mulige trusler. Den sidste kvelden, mens de sidste gæsterne drog, fandt jeg ham alene i villaens bibliotek, et imponerende rum med bokhylder fra gulv til tak og panoramaudsigt over havet. Han satte i en skinstol med et glas whisky i hånden og stirrede ind i pejsen. En penny for dine tanker, sagde han mygt og kom nærmere. Han løftede blikket, og et lille smil dukkede op på læberne hans, da han så mig. De er værd mig end det kan jeg love dig. Jeg satte mig på armlænet til stolen hans, og lod fingrene vandre gennem håret hans. Du har været fraværende i dag. Damian sukkede og lagde hovedet mod brystet mit et øjeblik. En gæst, som virkede både intim og mærkelig for en så reserveret mand. Alexander fortalte mig om nogle problemer i forretningene. Ingenting du trænger og bekymre dig for. Jeg studerede ansigtet hans og lagde mærke til spændingen rundt øjnene. Det er mere end det. Han så på mig, overrasket over min skarpsindighed. Hvordan klarer du at læse mig så godt? Folk med 10 år af erfaring i forhandlinger mislykkes fuldstændig i den opgaven. Kanskje fordi jeg ikke prøver at forhandle med dig, svarede jeg. Jeg ser bare dig. Manden, ikke magnaten. Noget sårbart flimrede i blikket hans, før han vendte øjnene mod pejsen. Alexander har fundet information om eksen din, Marcus Delgado. Jeg kendte blodet fryse til is. Hvad? Hvorfor? Fordi det er det, han gør. Han efterforsker alle, som kommer ind i min inderste kreds. Damian satte glasset på sidebordet og rejste sig, gik bort til vinduet. Jeg er leg for det. Jeg beordrede det ikke, men jeg hindrede det heller ikke. Jeg var stille og bearbejdede dette indgrebet i privatlivet mit. En del af mig ville blive rasende, men en anden del forstod, dette var verden, han levede i, hvor information betydde beskyttelse. Hvad fandt han ud? Spurgte jeg til slut. Damian snude. Se,
Øgnene han søgte mine, at han systematisk nedværdigede dig, at han kontrollerede økonomien din, vennene dine, karrieren din, at da du endelig gjorde det slut, prøvede han at ødelægge rygtet dit i New Yorks gallerimiljø. Smerten fra disse mindene var fortsat stærk, selv efter 2 år. Og det bekymrer dig fordi jeg ikke er blind for parallellerne, Noah. Stemmen hans var anspændt. Jeg er en kontrollerende mand. Jeg har magt og indflydelse, som let kunne forme karrieren din. Det sidste, jeg ønsker, er, at du går fra et voldeligt forhold til et andet. Ordene hans traf mig dybt. Ikke bare på grund af den genuine bekymringen, men også på grund af selvbevidstheden, de viste. Det er en enorm forskel mellem voldelig kontrol og hvad end det er, vi bygger her, sagde jeg og nærmede mig ham. Markus nedværdigede mig, fordi han følte sig truet af talentet mit. Du virker, som om du vil løfte ham. Damian holdt ansigtet midt mellem hændene sine, øjnene intenst festet på mine. Jeg vil, at du skal skinne, Noah. Talentet dit tager pusten fra mig. Han nølte. Men jeg vil også have dig. Og jeg er red for, at disse ønskene kan komme i konflikt. Jeg dækkede hænderne hans med mine. Så lad os jobbe med det sammen. Sætte grænser. Kommunicere. Jeg er ikke naiv, Damian. Jeg ved, at vi ikke vil blive let. Han trak mig ind i en fast omfavnelse. Ansigtet begrav i nakken min. Det er ting om mig, du ikke ved endnu. Så fortæl mig det, hviskede. Jeg bar Damian trak sig una med mørke øjne. Han tog hånden min og førte mig til sofaen foran pejsen. I lange øjeblik var han stille, som om han ordnede tankene sine. Jeg voksede op på et barnehjem i London, begyndte han til slut. Stemmen kontrolleret næsten klinisk. Forældrene mine døde i en ulykke, da jeg var 5 år gammel. Jeg havde ingen andre slægtninger, som kunne tage mig til se. Afsløringen overraskede mig. Den mægtige Damian Lancaster, opvokst uden familie, uden privilegier. Barnehjemmet var middelaldersk i sine metoder. Disciplin gennem frygt, fysisk afstraffelse, isolering. Han snakkede uden følelser, som om han fortalte historien til en anden person. Alexander var også der. Vi mødtes, da vi var 7 år gamle. Han beskyttede mig mod mobberne. Jeg hjalp ham med lekserne. Der overlevede sammen, kommenterede jeg forsigtigt. Damian nikkede. Vi indgik en pagt. Vi skulle komme os væk fra det stedet, bygge noget, som ingen kunne tage fra os, og aldrig mere være sårbare. Og der klarede det. Ja. Stipend, kveldsjobber under studierne, obsessiv netværksbygging. Vor første teknologibedrift, da vi var 22. Udvidelse til finansielle investeringer, da vi var 25. Holdings, da vi var 30. Blikket hans forsvandt i flammene. Hvert skridt var beregnet, hver bevægelse strategisk. Og det fungerede utover vore vildeste forventninger. Så hvad ændrede sig mellem der? Et bittert smil krøllede læbene hans. Succes, magt, ulike syn på, hvad vi skulle gøre med dem. Han så mig ret ind i øjnene. Alexander mener, at magt er til for at tjene sig selv. Jeg har udviklet et andet syn. Stiftelsen, antog jeg. Investeringene i kunst, i sociale saker. Netop. Han ser det som svaghed, som et svik mot vår oprindelige pagt. Jeg begyndte at forstå kompleksiteten i forholdet mellem de 2 mændene. Et venskab smed i lidelse, når praget af modstridende livssyn. Og dit behov for kontrol, begyndte jeg nølende. Det kommer direkte fra årene, da jeg ikke havde nogen kontrol over det, som skete med mig, fuldførte Damian og overraskede mig med sin ærlighed. Jeg ved, at det er problematisk. Jeg har jobbet med det samme med terapeuten min i årevis. Bekendelsen rørte mig dybt. Denne mægtige manden, som indrømmede sine svagheder og søgte hjælp for at lege gamle sår. Tak for, at du fortæller mig det, sagde jeg, og flettede fingrene mine ind i hans. Damian trak mig nærmere se, og vi sat, i stilhed og så på ilden, hver opslugt i sine egne tanker. Jeg tænkte på skyggene, som formede denne manden, på hvordan fortiden kunne forme vor nåtid på måder, vi sjældent forstår fuldt ud. Senere den kvelden, mens han sov ved siden af mig, studerede jeg hans afslappede ansigt. Bekymringsrynkene var glattet ud.
Masken af kontrol var midlertidigt borte. Jeg indså, at jeg så den virkelige Damien Lancaster. Ikke milliardæren, ikke forretningsmagnaten, men manden med usynlige ar og en overraskende evne til sårbarhed. Og jeg indså, med en blanding af begejstring og rædsel, at jeg var i færd med at forelske mig i ham. 2 uger efter helgen i Sitges havde livet mit forandret sig fuldstændig. Udstillingen min i Galleria Luz havde været en stor succes med alle værkerne solgt på åbningskvælden. Delvis på grund af Damien og hans indflydelse i kunstverdenen, delvis fordi kritikerne virkelig havde fået kontakt med arbejdet mit Damien, og jeg etablerede en usandsynlig rutine. Han delte tiden sin mellem Barcelona og London, hvor Lancaster Holdings havde sit hovedkontor, men kom altid tilbage til mig. Nogle gange bare for en nat, andre gange for flere dage. Når han var i byen, boede han praktisk talt i min lille lejlighed i det gotiske kvarteret og virkede mærkeligt komfortabel i det enkle rummet, så forskellig fra hans herskabshus og penthouse-lejligheder. Nogle dage drog jeg til kontoret hans i Barcelona på slutten af eftermiddagen, og så fascinerede på, mens han drev forretninger på flere sprog og med imponerende lethed forvandlede komplekse problemer til elegante løsninger. Andre dage kom han til studiet midt og sat i timevis i stilhed og bare så på mig, mens jeg malte, og af og til stillede han skarpsindige spørgsmål om den kreative processen min. Det var surrealistisk. Jeg, Noah Avila, middelklassegutten, fra Queens, som kæmpede for hver centimeter af anerkendelse i kunstverdenen, når i et forhold med en af Europas mægtigste mænd. Men alt var ikke perfekt. Det var øjeblik med spænding, specielt når hans kontrollerende natur kom i konflikt med mit behov for uafhængighed. En eftermiddag fik jeg en telefon fra Carmen, mens Damien jobbede på laptoppen sin i stua mi. Noah, jeg har fantastiske nyheder, udbrød hun. Museo de Arte Contemporáneo de Barcelona er interesseret i at inkludere nogen af værkene dine i en kollektiv udstilling om nye talenter, hjertet mit hamret. MACBA var en svært respekteret institution. Carmen, det er wow! Nå, om 3 måneder. Vi må vælge ud værkene og diskutere placeringen. Kan vi mødes i morgen? Kuratoren Jordi Ferrer vil gerne møde dig personligt. Selvfølgelig, absolut. Nå, jeg afsluttede samtalen og vibrerede af spænding. Damien, du vil ikke tro det. MACBA vil inkludere arbejdet midt i en udstilling. Han løftede blikket fra laptoppen, og et smil spredte sig langsomt over ansigtet hans. Museet for samtidskunst. Noah, det er fantastisk. Han rejste sig for at give mig en klem. Jeg er utrolig stolt af dig. Reaktionen hans virkede oprigtig, men jeg mærkede en lille nøling i øjnene hans. Hvad er det? Ingenting. Det er en fantastisk mulighed. Damien. Han sukkede og kørte hånden gennem håret. Jeg kender Jordi Ferrer. Han har et rygte. Hvad slags rygte? Den typen, som indebærer at blande forretninger og fornøjelser med lovende kunstnere. Jeg kendte ansigtet mit blive varmt. Antyder du, at han bare er interesseret i arbejdet mit, fordi han vil? Nej, afbrød Damien Mike. Arbejdet dit er exceptionelt, Noah. Det er ubestrideligt. Jeg er bare bekymret for hans sekundære intentioner. Jeg krydsede armene og kendte irritationen vokse. Og du tror ikke, jeg kan tage vare på mig selv? At jeg vil falde for enhver kurator, som krydser min vej? Damien lukkede øjnene et øjeblik, tydeligvis i et forsøg på at kontrollere reaktionen sin. Det er ikke det, jeg siger. Så hvad er det, du siger egentlig? Jeg siger, at folk i magtpositioner ofte misbruger dem. Du stiger raskt i graderne, Noah. Det tiltrækker se en vis type interesse. Som din. Ordene kom ud, før jeg kunne holde dem tilbage. Blikket, han sendte mig, var som iskaldt vand. Er det det, du tror? At jeg er sammen med dig bare fordi jeg er mægtig, og du er en kunstner på vej op? Nej, sukkede jeg og gned mig over ansigtet. Undskyld. Det var uretfærdigt. Det er bare det, at jeg må gøre dette for mig selv, Damien. Jeg må vide, at karrieren min er min. Ikke noget, du orkestrerer bag kulisserne.
Han var stille i lange øjeblik. Hvad vil du have af mig, Noah? Jeg vil, at du skal stole på mig. På min evne til at finde min egen vej. Damian kom sagte nærmere, uden at tage øjnene fra mig. Jeg stoler på dig. Det er verden, jeg ikke stoler på. Han berørte ansigtet mit forsigtigt. Du aner ikke, hvor rovdyragtige folk kan være. Så hjælp mig at lære, i stedet for at prøve at beskytte mig mod alt, svarede jeg og lagde hånden min over hans. Jeg kan ikke leve i en boble, Damian. Noget i udtrykket hans forandret se. En overgivelse kanskje. Greit. Gå på mødet dit. Byg netværket dit. Bare lov mig, at du vil være på vagt. Det lover jeg, forsikrede jeg og kyssede ham forsigtigt. Og jeg lover, at jeg er fuldt i stand til at sige nej, når det er nødvendigt. Han smilte, men smilet nåede ikke helt øjnene hans. Det ved jeg, at du er. Det var det første, som tiltrak mig ved dig. Din integritet. Det spændte øjeblikket var over, men noget hang fortsat i luften mellem os. Realiteten, at uanset hvor intense følelserne vore var vi fortsat i ferd med at lære, at balancere to stærke personligheder, to komplekse historier, to forskellige sæt med frygt. Mødet med Jordy Farrer var overraskende professionelt. Uanset hvilket rygte han havde, viste kuratoren genuin interesse for arbejdet mit og stillede indsigtsfulde spørgsmål om min kreative proces og kunstneriske vision. Carmen blev ved min side under hele mødet, og hendes erfarne blik vurderede hver eneste interaktion. Da jeg kom tilbage til lejligheden den kvelden, havde Damian dratt til London, en forretningskrise, som krævede hans umiddelbare tilstedeværelse. En buket med pionerer, mine favoritter, som han havde lagt mærke til, ventede på mig med en enkel lap. Jeg savner dig hvert sekund, tilbage om 3 dage. Det gestuset varmede mig, men en del af mig satte også pris på at få puste og bearbejde de raske ændringerne i livet mit. De næste nættene tilbragte jeg fordybet i skabelsen og forberedte nye værk til udstillingen på Macbay. På ettermiddagen den 3. dagen bankede det på døren. I forventning om, at det var leverancen af forsyningene, jeg havde bestilt, åbnede jeg uten og sjække og frøs til is, da jeg så Alexander Reeves stå der upåklagelig i sin italienske dress med et beregnet smil om munden. Mr. Avila, sagde han, som om vi var gamle venner. Kan vi snakke sammen? Min første instinkt var at lukke døren i ansigtet på ham, men nysgerrigheden vandt. Hvad vil du, Mr. Reeves? 5 minutter er din tid. Det gælder Damian. Modvilligt tog jeg et skridt til side og lod ham komme ind. Jeg så på, mens han undersøgte lejligheden min med kritiske øjne og lagde mærke til, hvordan han stoppede op foran mine nyeste malerier. Du har talent, kommenterede han, næsten overrasket. Jeg troede, du bare var et pænt ansigt. Det er synd, du kastede bort tiden din på at komme hit for at fornærme mig, svarede jeg kaldt. Døren er der borte. Alexander Lowe. Ret på sak og hart. Jeg forstår, hvorfor han er fascineret. Han snudede se for at se på mig. Men ikke tag fejl, Noah. Fascination er midlertidig. Det er mellem Damian og Mike. Det er der, du tager fejl. Han tog en konvolut ud af jakken og lagde den på bordet. Jeg tror, du bør se dette, før du involverer dig dybere med en mand, du tydeligvis ikke kender. Jeg så på konvolutten, og magen min snurret sag. Hvad er dette? Sandheden. Om Damians sidste protégé, Leo Dubois, en lovende fransk maler. Alexander gik mod døren, men stoppede før han gik ud. Valget er dit, selvfølgelig. Ignorer det og fortsætte at leve i en fantasi, eller møde manden, du egentlig er involveret med. Da han gik, stirrede jeg på konvolutten, som om den var en bombe, som var i færd med at eksplodere. Den rationelle delen af mig sagde, at jeg skulle ringe Damian med en gang, fortælle om Alexanders besøg og bede om en forklaring. Men en anden del, den delen som fortsatt bar på arena efter Marcus, den delen som fryktet att bli manipulerat igen, rakte hånden ut efter konvolutten. Inni var det bilder och avisutklipp. Leo Dubois, en attraktiv ung man med krøllete hår og melankolske øjne. Damian ved siden af ham på arrangementer, hændene besiddende lagt på ryggen til den unge mand.
Overskrifter om Dubois' kometkarriere i den europæiske kunstverdenen. Og så de nyeste udklippende. Lovende kunstner. Leo Dubois indlagt efter selvmordsforsøg. Skandale i kunstverdenen. Dubois anklager sin beskytter for psykisk mishandling. Hjertet mit bankede uregelmæssigt, mens jeg læste anklagene. Obsessiv kontrol, isolering fra venner og familie, manipulering af kunstnerkarrieren for at skabe afhængighed. Jeg prøvede at puste, prøvede at huske, at jeg bare så en side af historien. En side, som tydeligvis var valgt af Alexander for at gøre størst mulig indtryk. Telefonen min ringte og skræmte mig. Det var Damian. Hallo, svarede jeg og prøvede at holde stemmen rolig. Noah. Stemmen hans hørtes trøt ud, men lettet. Jeg er på flypladsen. Jeg fik ordnet alt raskere end forventet. Jeg er der om 2 timer. Flot, svarede jeg automatisk. En kort stilhed. Er alt i orden? Du høres. Fjern ud. Jeg så på papirerne, som lå spredt ud over skrivebordet mit, på Leo Dubois anklagende øjne på fotografierne. Vi må snakke sammen, når du kommer. En ny pause, denne gang fuld af spænding. Alexander har kontaktet dig, ikke sandt? Hjertet. Mit hoppede over et slag. Hvordan vidste du det? Et dybt suk fra den andre siden af linjen. Fordi det er det, han gør. Jeg har netop fundet ud, at han har været i Barcelona. Damian, han har med sig information om dig og en kunstner ved navn Leo Dubois. Det var helt stille i flere sekunder. Da Damian snakkede igen, havde stemmen hans en klang, jeg aldrig havde hørt før. Sårbar, næsten besejret. Jeg forstår. Noah, vær så snil. Vent til vi kan snakke sammen, ansigt til ansigt. Det er mere i denne historien, end avisudklippene viser. Er det sandt da? Har du været sammen med ham? Prøvede han at tage livet sit på grund af dig? Noah, det er et enkelt spørgsmål, Damian. Nej, det er det ikke. Stemmen hans genvandt lidt af fastheden. Jeg har været sammen med Leo, ja. Resten er kompliceret. Og jeg vil ikke forklare det over telefonen. Jeg lukkede øjnene og kendte tyngden af det hele. Greit. Vi snakkes, når du kommer. Noah, Han nølte, og jeg kunne føle, hvor vanskeligt det var for ham at sige de næste ordene. Det, jeg føler for dig, er anderledes. Det er ægte. Vær så snil, husk det. Jeg lader på uden at svare, ute af stand til at finde ord. De næste 2 timerne var en pine. Jeg fandt mig selv i at stirre gentatte ganger på bildene, på udklippene, på jagt efter ledetråder, tegn jeg kunne have overset. Var jeg forelsket i et monster? En anden Markus, bare mere sofistikeret, farligere. Da det endelig ringte på døre, bankede hjertet mit så hardt, at det næsten kom ud af munden. Jeg åbnede døren og fandt Damian, som så helt udmattet ud. Dybe, ringer under øjnene, uflettet hår, den vanligvis perfekte holdningen lidt bøjet. For første gang siden jeg havde mødt ham, virkede han sårbar. Kan jeg komme ind? Spurgte han mygt. Jeg tog et skridt til siden. Han kom ind og så straks papirerne, som lå spredt på bordet. Jeg ser, at Alexander var grundig i præsentationen sin, kommenterede han bittert. Hvem var han for dig? Spurgte jeg direkte. Damian gned se over ansigtet. Leo var en talentfuld kunstner, jeg mødte i Paris for 2 år siden. Ja, vi havde et forhold. Ja, jeg hjalp ham med karrieren. Og resten? Anklagene? Han så ud af vinduet på de smale gatene i gotiske kvarteret, som nå var mørklagt af natten. Leo havde problemer, som gik forud for vort møde, Noah. Alvorlig depression, bipolar lidelse, som ikke blev behandlet rigtigt. Jeg prøvede at hjælpe ham, opmuntre ham til at søge behandling. Da jeg indså, hvor dybe problemerne hans var, prøvede jeg at trække mig unna, men han reagerede dårligt. Reagerede han så dårligt, at han prøvede at tage sit eget liv, stemmen, min skal Damian så mig ind i øjnene, fulde af smerte. Det var ikke første gang, han prøvede Noah, og det var ikke på grund af mig, selvom overskriftene siger det modsatte. Anklagene om kontrol, om isolation. Delvis sandt, indrømmede han og overraskede mig med sin ærlighed. Jeg er kontrollerende, det ved du. Med Leo var det værre. Han var selvdestruktiv, impulsiv. Jeg prøvede at beskytte ham,
mod folk, som udnyttede ham, mod hans egne selvdestruktive tendenser. I processen gik jeg over grænser, jeg ikke burde have gået over. Jeg satte mig på sofaen og prøvede at bearbejde alt. Hvorfor bringer Alexander dette på bane nu? Hvorfor prøver han at skille os? Damian satte sig ved siden af mig i respektfuld afstand. Alexander tror, at følelser er svaghed. Han så det som skede med Leo som bevis på, at han havde ret, at vor pagt om aldrig at blive sårbare måtte opretholdes. Og nå, han nølte. Nå ser han, at jeg bliver forelsket i dig på en måde, jeg aldrig har været før, og det skræmmer ham. Hvorfor skulle det skræmme ham? Fordi kærlighed betyder sårbarhed, Noah. Det betyder, at jeg har noget at miste. Noget, som er værd mere end nogen forretning, nogen erhvervelse. Ordene hans fik noget til at krampe sig sammen i brystet mit. Begær, frygt, håb, alt sammen. Hvordan ved jeg, at det ikke vil ske med mig? Spurgte jeg, stemmen næsten en hvisking. Hvordan ved jeg, at du ikke vil kontrollere mig, forme mig til jeg ikke kender mig selv igen? Damian strakte ud hånden, nølende, og bad om tilladelse til at berøre min. Da jeg ikke trak mig unna, flettede han fingrene vore sammen. Fordi jeg går i terapi 2 gange i ugen nu, og jobber aktivt med kontrolproblemene mine. Fordi jeg har lært på den harde måden, hvad som sker, når jeg prøver at eje nogen, i stedet for at elske dem. Fordi, han svælgede. Fordi med dig, for første gang vil jeg være en bedre person, end jeg er. Jeg så på vores sammenflettede hænder, på denne komplekse manden, som vækkede så intense ønsker og frygt i mig. Jeg trænger tid, Damian. Til at tænke, til at bearbejde alt dette. Han nikkede, smerten tydelig i øjnene, men uden protest. Jeg forstår. Jeg skal respektere dig. Han rejste sig langsomt. Bare vidt, at uanset hvad du bestemmer dig for, er din plads i udstillingen på Macbeth sikret på grund af talentet dit, ikke på grund af min indflydelse. Det har jeg sørget for. Da han gik mod døren, følte jeg en pludselig impuls. Damian, han snudede sig, håbet knapt skjult i blikket. Hvad skete med Leo? Hvor er han nu? Et lille trist smil krøllede læberne hans. På en klinik i Schweiz. Han er i bedring, og betale for behandlingen er det mindste, jeg kan gøre. Han nølte. Jeg er ingen helgen, Noah. Jeg har gjort fejl, nogen alvorlige. Men jeg ville aldrig med vilje skade nogen, jeg elsker. Med disse ordene gik han, og efterlod mig med flere spørgsmål end svar, flere følelser, end jeg kunne håndtere. Jeg lå vågen hele natten og genoplevede hvert øjeblik med Damian, hver berøring, hvert ord, hvert blik, og prøvede at skille sandheden fra skyggene. Manden fra legenden Alexander prøvede at male. Næste morgen fandt jeg en ny buket ved døre, ikke pioner denne gang, men en enkelt buket med vildblomster af den typen, som vokser på stegnede bakker og overlever mod alle odds. Kortet sagde bare: nogen af os lærer at elske på den harde måden. Jeg lærer, for dig prøver jeg. Når du er klar, hvis du er klar, vil jeg være her. Altid din, D. Jeg pressede kortet mod brystet, og tårerne kom endelig. For Damian, for mig, for Leo, for det komplicerede virvaret af kærlighed og smerte, som det er at være menneske. Jeg vidste, at jeg stod ved et vejskille. Trække mig tilbage til trygheden eller gå videre mod det ukendte med alle dets løfter og farer. Jeg tog telefonen min og stirrede på navnet Damian på skærmen i lange øjeblik. Så, med hjertet bankende i brystet, tog jeg min beslutning. Liker du denne intense historien? Hvad tror du Noah bestemte se for? Vil han give kærligheden med Damian en chance, trods risikoen? Eller vil han vælge at beskytte sit hjerte og sin uafhængighed? Skriv i kommentarfeltet, hvad du håber at se i slutten af denne historien. Vi må snakke sammen. Meldingen min til Damian var enkel og direkte. Det havde gået 3 dage siden vores sidste samtale. 3 dage, hvor jeg knapt havde sovet, spist eller klart at fokusere på noget andet end beslutningen, jeg måtte tage. Han svarede næsten umiddelbart: sig hvor og når. Jeg valgte et neutralt sted, Parc de la Ciutadella, langt under nysgerrige blik og den intensiteten, som syntes at omgive os, når vi var alene. Parken var rolig den tirsdag morgenen, bare nogen for turister og lokale indbyggere, som nød den mile vor solen i Barcelona.
Damian var allerede der, da jeg kom, siddende på en bænk ved siden af indsjøen og matet andene distraheret. Han var klædt i enkle klæder, mørke jeans, hvidt t-skjorte, marineblå blæser, men likevel skilte han sig ud, som om en usynlig aura af magt omgav ham selv i hans mest uformelle øjeblik. Da han så mig, rejste han sig, ansigtet et nøje, komponeret maske, som ikke røbede noget. Bare øjnene, de grå øjnene, som så ud til at se ret gennem mig, røbede hans nervøsitet. Noah, sagde han enkelt. Hej, svarede jeg og satte mig på bænken. Han satte sig igen og holdt en respektfuld afstand. Vi satt i stillhed i nogle øjeblik og så på en gruppe barn, som spilte bold på græsset i nærheden. Livet fortsatte rundt os, uberørt af dramaet, som udspilte sig mellem os. Jeg har nogle spørgsmål, begyndte jeg til slut, og jeg trænger, at du er helt ærlig med mig. Damian nikkede. Altid. Har du fortsat følelser for Leo? Han virkede overrasket over det direkte spørgsmålet. Nej. Det vi havde, tog slut for længe siden, selv før hændelsen. Har du nogen gang såret nogen med vilje? Romantisk, mener jeg. Ikke med vilje, svarede han efter en pause. Men jeg har såret nogen, ja. Af egoisme, af frygt, fordi jeg ikke vidste, hvordan jeg skulle elske på rigtig måde. Hans ærlighed var forvirrende og, paradoksalt nok, betryggende. Hvad vil du have af mig, Damian? Virkelig? Han snudde sig helt mod mig nu, med øjnene intenst festet på mine. Alt. Og det skræmmer mig mere end noget andet, jeg har oplevet. Forklar. Damian førte hænderne over ansigtet. En sjælden gæst af sårbarhed. Jeg vil have kunsten. Din sinde dit, kroppen din, hjertet dit. Jeg vil vågne op med dig og sovne til lyden af pusten din. Jeg vil høre idéene dine og se verden gennem øjnene dine. Jeg vil beskytte dig og samtidig se dig fly på egen hånd. Han tog en pause og pustede dybt. Det er første gang, jeg vil have nogen på en måde, som ikke har noget med besiddelse at gøre. Jeg kendte hjertet slå fordere af ordene hans. Hvad om det ikke fungerer? Hvad om du bliver leg af mig? Eller hvis jeg ikke lever op til forventningerne dine? Der takler vi det som voksne. Men Noah, han berørte hånden min let. Jeg vil aldrig bruge min indflydelse til at skade dig eller karrieren din. Jeg har klausuler i kunstkøbskontraktene mine, som garanterer det. Tjek med advokaten din, hvis du vil. Omtalen af kontrakter og klausuler burde have hørtes kald og beregnende ud, men fra Damian var det stik modsat. Et konkret bevis på, at han havde tænkt gennem dette, at han brydede sig nok til at lage sikkerhedsnet, som ville beskytte mig selv om forholdet var tog slut. Jeg har gjort research, indrømmede jeg. Jeg har ringt venner i New York, som kender den europæiske kunstverdenen. Jeg har snakket med Carmen om dig. Han løftede et øjenbryn. Og jeg fandt ud, at til trods for Leos beskyldninger, har du et upåklageligt rygte blandt kunstnerne, du sponsor. At du altid har været retfærdig, generøs og respektfuld. At nogen af dem ser på dig som en mentor, ikke bare en mæcen. Jeg så Noah slappe af i ansigtet til Damian. Ikke akkurat lettelse, men en slags taknemmelighed for, at jeg havde taget mig bryet med at undersøge sagen selv, i stedet for bare at acceptere Alexanders insinuationer. Hvad mere fandt du ud, at du ikke holder på nogen længe? At du aldrig har tilladt dig selv? Det, gestikulerede jeg mellem os. Et ægte forhold med alle komplikationerne det indebærer. Damian smilte svagt. En træffende vurdering. Hvorfor? Du kender historien min. At vokse op uden familie og lære tidligt at bry sig betyder at lide. Alexander og jeg bygde vores emotionelle fæstning sammen. Han så ud over indsjøen. Efter Leo overbeviste jeg mig selv om, at det var bedst at holde ting overfladisk. Sex uden følelser, selskab uden forpligtelser. Og så dukkede jeg op. Og så dukkede du op, bekræftede han med et suk. Du nægtede at lade dig imponere af mig, udfordret mig hele tiden, så gennem maskene mine. Hvordan kunne jeg modstå det?
Jeg så på hænderne hans stærke, elegante, i stand til både at vise ømhed og styre imperier. De samme hænderne, som havde berørt mig med så stor ærbødighed, som om jeg var noget dyrebart. Jeg er red, Damian, indrømmede jeg til slut. Ikke bare for dig, men for mig selv. For hvordan jeg føler mig, når jeg er sammen med dig. Det er så intenst, at jeg nogle gange tror, jeg kan miste mig selv fuldstændig. Jeg er også red, tilstod han og overraskede mig. Red for at ødelægge alt, for at gentage tidligere fejl, for ikke at være den manden, du fortjener. Øjnene. Hans mødte mine, og i det øjeblikket så jeg alt. Hans magt og sårbarhed, hans skygger og lys, hans begær og frygt. Det var som at se ind i en spejl af min egen sjæl. Så hvad gør vi? Spurgte jeg forsigtigt. Damian flettede fingrene sine ind i mine, og berøringen hans sendte frysninger ned over armen min. Jeg foreslår en aftale. Lad os tage det en dag af gangen, med fuldstændig ærlighed. Hvis jeg går over grænsen, siger du ifra. Hvis du føler, at du mister dig selv, siger du ifra. Ingen spil, ingen manipulation. Og når du drar tilbage til London, når du må rejse til Tokyo eller New York, langdistanceforhold er komplicerede. Jeg har private fly og friheden til at jobbe hvor som helst, svarede han enkelt. Men jeg respekterer også dit behov for rum til at skabe, til at være dig selv. Vi kan finde en balance. Jeg tænkte på alt, som havde sket siden vort første møde på veldedighedsarrangementet, den overvældende intensiteten i vor forbindelse, opdagelserne om fortiden hans, skyggene, som fortsat forfulgte ham, og de, som også forfulgte mig. En dag af gangen, sagde jeg til slut, på én betingelse. Hvad som helst. Vi må være ligeværdige i dette, Damian. Jeg vil ikke være projektet dit, din protégé, liggetøjet dit. Jeg vil være partneren din. Øjnene hans glødede af. En følelse, jeg ikke kunne sætte navn på. Partner, gentog han, som om han smagte på ordet. Så med en flytende bevægelse kom han nærmere og berørte ansigtet mit forsigtigt. Kan jeg kysse dig nu, partner? Jeg smilte og tjente tyngden fra de sidste dagene forsvinde. Jeg tror, det kan ordnes. Da læberne hans mødte mine, der midt i parken, med solskinnet i Barcelona, som varmede huden vor, følte jeg det, som om noget brød sammen og blev genopbygget ind i mig. En slut og en begyndelse samtidig. Det var skræmmende og befriende som at hoppe ud fra en klippe og opdage midt i faldet, at du kanskje kunne fly. De næste 3 måneder var en berg- og dalbane af følelser og opdagelser. Damian omorganiserede timeplanen sin for at tilbringe mere tid i Barcelona, selv om han fortsat måtte rejse regelmæssigt til London. Når han var i byen, vekslede vi mellem min lille lejlighed i det gotiske kvarteret og hans luksuriøse taklejlighed med udsigt over havet. Til min overraskelse prøvede han aldrig at overtale mig til at forlade min lejlighed og flytte ind hos ham. Du trænger dit eget territorium, forklarede han, da jeg nævnte det. Dit kreative fristed, jeg vil ikke trænge mig ind der. Det var et af mange tegn på, at han faktisk prøvede at respektere grænserne mine, prøvede at kontrollere sine besiddende impulser, prøvede at bygge noget, som ikke bare handlede om magt og kontrol. Det var ikke altid let. Vi havde heftige diskussioner om kunst, politik, den bedste måde at lage kaffe på. Han var absurd specifik om dette. Det var øjeblik, hvor hans kontrollerende natur kom til syne, specielt når han var under pres i jobben, og jeg måtte minde ham forsigtigt på aftalen hvor. Du gør det der igen, sagde jeg. Hvad da? Spurgte han oprigtigt forvirret. Prøver at organisere livet mit, som om det var et af dine bedriftsprojekter. Han tog en pause, pustede dybt ind og nikkede. Du har ret. Undskyld. Det var i disse øjeblikkene, når han trak sig tilbage, erkendte sine problematiske mønstre og justerede opførselen sin, at jeg beundrede ham mest. Det var vanskeligere at ændre livslange vaner, end at bygge et finansimperium, og ligevel prøvede han, for min skyld, for vores skyld. Udstillingen på MacBA var en stor succes. Jordi Ferrer, kuratoren Damian, havde nævnt med så mye mistro, viste sig at være svært professionel og respektfuld.
Da jeg nævnte dette for Damian på åbningskvælden, trak han på skuldrene med et lille smil. Kanskje han har hørt rygter om en vis milliardær, som er vældig beskyttende, og indrømmede han uden nogen anger. Da jeg rullede med øjnene, lagde han til. Eller kanskje jeg tog fejl af ham. Det hænder af og til. Svært sjælden. Den kvælden markerede et vendepunkt i karrieren min. Indflytelsesrige kritikere roste arbejdet mit og sammenlignede det med samtidige mestre, og fremhævede min innovative teknik og sjældne emotionelle dybde hos så unge kunstnere. Tilbud fra internationale gallerier begyndte at strømme ind, sammen med invitationer til udstillinger i Paris, Berlin og London. Midt i al denne hvirvlen forblev Damian overraskende diskret, offentlig. Selvom han var ved min side under udstillingsåbningen, nægtede han at give interviewer eller komme med udtalelser, som kunne overskygge mit øjeblik. Dette er din præstation, Noah, insisterede han, da en journalist prøvede at fotografere ham, mens han købte et af mine værk. Jeg vil ikke lade dette blive den nye legen til milliardæren Damian Lancaster. Privat var han imidlertid overstrømmende i sin stolthed, næsten barnslig i sin begejstring over hver nye mulighed, som dukkede op for mig. Ser du, jeg vidste det. Talentet dit er ubestrideligt. Verden ser endelig det, jeg har set fra første øjeblik. En særlig mindeværdig kvæld, efter en middag for at fejre salget af en komplet serie malerier til en schweizisk samler, tog han mig med op på takterrassen i penthouse-lejligheden sin. Himlen over Barcelona glitrede af stjerner, og byen bredte se ud under os som et tæppe af lys. Jeg har noget til dig, sagde han og rakte mig en liten konvolut. Indi fandt jeg en nøgkel. Hvad er dette? Spurgte jeg forvirret. En nøgkel til et atelier i London, svarede han og observerede reaktionen min nøje. Det er ikke en opfordring til at flytte. Det er ikke et forsøg på at påvirke beslutningene dine. Det er bare en mulighed. For når du vil jobbe der, hvis du vil, pladsen er din, uanset hvad som sker mellem os. Jeg blev målløs og forstod betydningen af denne gæsten. Det var ikke bare en materiel gave. Det var en tillidserklæring, en bro mellem vore verdener. Du trængte ikke, begyndte jeg. Jeg ved, at jeg ikke trængte det. Jeg ville det. Han berørte ansigtet mit forsigtigt. Jeg vil, at du skal have rødder, Noah. Dine egne rødder, ikke afhængige af mig. Men jeg vil også, at du skal vide, at det er plads til dig i min verden, når og hvis du vælger at være der. Jeg kyssede ham dybt og prøvede at udtrykke med handlinger, det ordene ikke klarte at fange. Hvordan denne komplekse, vanskelige til tider stagmanden havde blivet så vigtig for min lykke på så kort tid. Den kvælden elskede vi med en intensitet, som gik ud over det fysiske. Hver berøring, hvert kys, hvert suk virkede ladet med mening, med løfter, som endnu ikke var udtalt, men som føltes dybt. Etterpå, liggende mellem uordnede lagen, med havbrisen, som kærtegnede vore nakne kropper, følte jeg en fred, jeg aldrig før havde oplevet. Hvad tænker du på? Spurgte Damian, mens fingrene hans tegnede lagde mønstre på ryggen min. På hvor uforudsigbart livet er, svarede jeg ærligt. For 6 måneder siden gemte jeg mig i Barcelona og prøvede at bygge op igen karrieren og selvtilliden min. Og nå? Jeg støttede mig på albuen for at se ham i øjnene. Og nu ligger jeg i en latterlig dyr seng med en latterlig rig mand og føler latterlig intense ting. Latteren hans fyldte rummet, den ægte latteren, som for mennesker havde privilegiet at høre. Vel, når du siger det sådan, jeg er forelsket i dig, sagde jeg bråt. Ordene røg ud, før jeg kunne holde dem tilbage. Jeg syntes, du burde vide det. Damian stivnede, øjnene store af overraskelse. I et forfordeligt øjeblik troede jeg, at jeg havde gjort en fejl. Så, sagte, forandrede ansigtet hans se, masken af kontrol forsvandt helt og afslørede en absolut sårbarhed. Noah, hviskede han, navnet mit som en bøn på læberne hans. Jeg elsker dig. På en måde, jeg aldrig troede var mulig for en som mig. I det øjeblikket under stjernene i Barcelona, med byen pulserende under os, besælede vi noget dybere end en kontrakt, mere bindende end nogen juridisk aftale.
En forpligtelse, som ikke var født af pligt eller bekvemmelighed, men af et bevidst valg av gensidig anerkendelse av sjæler. Den lykkelige boblen vi levde i kunne ikke forbli ugenomtrængelig for altid. Virkeligheden finder altid en måte at sive ind på med sine komplikationer og udfordringer. Den første virkelige testen kom, da Alexander Reeves dukkede op uanmeldt på en udstilling af Meg i London. Jeg havde takket ja til muligheden til at stille ud arbejdet midt på den renommerede Whitechapel Gallery, og Damien havde støttet mig ubetinget, blandt andet ved at hjælpe mig at navigere i det britiske kunstmarkedet, som er kendt for at være lukket for udlændinger. Åbningskvælden var en rungende succes. Vigtige kritikere roste min bemærkelsesværdige kunstneriske udvikling og min evne til at smelte sammen tradition og innovation. Damien holdt sig diskret i baggrunden og lod mig skinne i rampelyset og greb bare ind, når han eksplicit blev inkluderet i samtalen. Jeg var i færd med at forklare konceptet bag en serie abstrakte lærretter til en kurator fra Tate Moderne, da jeg mærkede en ændring i atmosfæren. Jeg snudede mig og så Alexander komme gående mod os, upåklagelig i sin italienske dress, med et beregnet smil om munden. Noah Avila, sagde han, og rakte hånden, som om vi var gamle venner. Så hyggeligt at se dig gøre så raskt fremskridt i den britiske kunstverdenen. Hentydningen var klar, og jeg kendte ansigtet blive varmt. Før jeg rak at svare, dukkede Damien op ved siden af mig, kroppen subtilt pladseret mellem mig og Alexander. Alexander, sagde han, stemmen kontrolleret, men med en kulde, som fik kuratoren ved siden af os til at trække sig diskret tilbage. Jeg vidste ikke, at du satte pris på samtidskunst. Jeg har mange interesser, du ikke kender til, Damien, svarede Alexander mildt. Så vendte han se mod mig. Teknikken din har forbedret sig betragteligt siden Barcelona. Fordelene ved en passende sponsor, antager jeg. Det var en bevidst provokation, ment at nedværdige mig, og reducere talentet mit til et produkt af Damiens magt og indflydelse. Jeg kendte spændingen strømme fra Damien, så hvordan knytnævene hans knyttes ved siden af ham. Mr. Reeves, svarede jeg roligt og lagde en hånd på Damiens arm i en stille gest for at dæmpe ham. Jeg sætter pris på din interesse for min kunstneriske udvikling. Heldigvis har mere kvalificerede kritikere end dig allerede udtrykt substantielle meninger om mit arbejde. Men hvis du virkelig er interesseret i kunst, i stedet for smålige spil, vil jeg gerne anbefale nogle indledende bøger om emnet. Alexanders øjne smalnede, mens Damien uden held prøvede at skjule et smil. Jeg ser, at du har trænet ham godt, Damien, sagde Alexander kaldt. Faktisk, afbrød Damien. Noah trænger ikke træning for at sætte arrogante mennesker på plads. Det er et naturtalent, som jeg kunne se ved vort første møde. Et øjeblik troede den civiliserede facaden med at sprække fuldstændig. Så overraskende nok lå Alexander, et humorløst, men oprigtigt overrasket latter. Imponerende, indrømmede han. Kanskje du endelig har fundet din lige, Damien. Nogen, som er ligeste som dig. Kanskje det, sagde Damien, uden at tage øjnene fra Alexander. No, hvis du vil have os undskyldt, er jeg sikker på, at du har vigtigere steder at være. Med et let nik med hovedet gik Alexander bort og blandede sig ind i mængden med den katteagtige graciøsiteten til et rovdyr, som trækker sig strategisk tilbage. Går det bra? Spurgte Damien, mens han så bekymret på mig. Ja, forsikrede jeg, overrasket over, at det var sandt. Han påvirker mig ikke, Damien. Ikke slik, han håber. Noget, som lignede beundring, glimt i øjnene til Damien. Du fortsætter at overraske mig. Jeg håber, det er en god ting. Det bedste, svarede han, og bøjede sig ned for at kysse mig forsigtigt på panden. Nå, lad os gå tilbage til øjeblikket dit. Jeg ser mindst 3 vigtige kritikere, som venter på at snakke med dig. Hændelsen med Alexander var bare begyndelsen. Etter hvert som karrieren min tog af internationalt og forholdet vort blev mere offentlig, mødte vi andre udfordringer. Sensationsoverskrifter satte spørgsmålstegn ved talentet mit og insinuerede, at successen min bare skyldtes forbindelsen min til Damien. Gamle venner fra New York dukkede op,
Nogen med ægte støtte, andre med forsøg på at udnytte forholdet vort til egen fordel. Det mest smertefulde var, da Markus, min tidligere overgriber, gav et interview til en relativt obskur kunstblog, hvor han gav en forvrængt beskrivelse af forholdet vort og antydede, at jeg havde byttet sponsor af bekvemmelighed. Da jeg så interviewet, følte jeg al usikkerheden og sindet fra fortiden kom tilbage. Damian fandt mig i studiet i London, hvor jeg ødelagde blanke lereter i et raserianfald. Noah, sagde han mygt fra døren. Kan jeg komme ind? Jeg stoppede pustende med ødelagte pensler rundt mig. Har du set det? Ja. Han kom forsigtigt ind, som om han nærmede se et såret dyr. Det er søbbel, Noah. Ingen, som betyder noget, vil tro på det. Han ødelægger alt, eksploderede jeg med tårer af sinde rendende ned over ansigtet mit. Efter alt han har gjort, efter alle disse årene, prøver han fortsat at ødelægge mig. Damian kom nærmere og lagde hænderne forsigtigt på skuldrene mine. Han har bare den magten, du giver ham. Det er let for dig at sige, svarede jeg bittert. Du er Damian Lancaster. Ingen våger at modsætte sig dig. Et trist udtryk kom over ansigtet hans. Det er ikke sandt, og det ved du. Alexander har udfordret mig i årevis, og det er netop, fordi jeg er den, jeg er, at jeg ved, hvad jeg snakker om. Ægte magt kommer ikke af at kontrollere ydre narrativer. Noah, den kommer av at känna sin egen sandhed og leve efter den uden undskyldninger. Årene hans trængte ind i sindet mit og mindede mig på, hvorfor jeg havde forelsket mig i denne komplekse manden. Hans evne til at se gennem kaoset, til at finde klarhed, der andre bare så forvirring. Hvad gør vi nu? Spurgte jeg og følte mig pludselig udmattet. Et langsomt smil spredte sig over læbene hans. Først skal vi rydde op i dette rodet. Så drar vi hjem, åbner den flasken vin, vi har sparet, og så øjnene hans glødede af beslutsomhed. Så gør vi det, vi altid har gjort. Vi går videre, stærkere. Er det så enkelt? Nej. Det er aldrig enkelt. Han berørte ansigtet mit ømt. Men det er muligt. Og du fortjener mere end ål af folk, som Markus definerer din værdi. Den kvelden, mens vi snakkede sent i lejligheden hans i Mayfair, med Londons regn som slog mod vinduerne, indså jeg, at Damian havde blivet mere end min elsker. Han var min partner, min fortrolige, min trygge havn, midt i stormene, som uundgåeligt ville komme. Har du tænkt på at konfrontere ham? Spurgte Damian, mens jeg vilte mod brystet hans på sofaen. Markus, det er ikke værd det. Jeg foreslår ikke en bogstavelig konfrontation, forklarede han. Jeg snakker om kunst, om at forvandle denne smerten til noget kraftfuldt. Noget, som ikke bare frigør dig, men som kan hjælpe andre, som har oplevet lignende ting. Jeg løftede hovedet for at se på ham nysgerrig. Hvordan da? En serie om voldelige forhold. Om overlevelse og genfødelse. Om at finde stemmen din, når nogen har prøvet at dæmpe den. Ideen resonerede dybt i mig. Det handlede ikke bare om Markus. Det handlede om alle Markusene i verden. Om giftige mønstre og voldsspiraler, som så mange gennemgår i stilhed. Det kan fungere, mumlede jeg, mens idéerne allerede begyndte at tage form i hovedet mit. Ikke bare malerier, men kanskje en multimedia-installation. Stemmer. Vitnesbyrd. Damian strålte af stolthed. Ja, akkurat det. Forvandle smerten til kraft, Noah. Vil du hjælpe mig? Spurgte jeg og følte mig pludselig sårbar. Ikke økonomisk, men følelsesmæssigt. Det er et vanskeligt område at gå tilbage til. Han holdt ansigtet midt mellem hændene sine. Jeg vil være ved din side hvert steg på vejen, men arbejdet, visionen, gennemføringen vil være helt og holdent dit. Slik det skal være. Jeg kyssede ham, dybt taknemmelig for at have fundet nogen, som forstod forskellen mellem støtte og kontrol, mellem partnerskab og ejerskab. 18 måneder efter vort første møde var karrieren min i stadig vækst. Serien Fragmentos de Poder, inspireret av den samtalen under krisen med Markus, hade blivit ett kulturellt fenomen, vist i prestigetunge gallerier på 3 kontinenter og utløst diskussioner om emotionell misshandling og resiliens. Damian,
og jeg havde fundet en rytme, som fungerede for os, og delte tiden hvor mellem Barcelona, London og af og til hans andre ejendommer rundt om i verden. Han havde holdt sit løfte om aldrig at prøve at kontrollere mig professionelt, selvom han fortsat kæmpede mod sine beskyttende impulser, når særlig harde kritikker kom. Forholdet vort var ikke perfekt. Vi havde fortsat heftige diskussioner, og det var fortsat øjeblik, hvor hans og mine dæmoner kolliderede på smertefulde måder. Men det var en grundlæggende respekt, en rå ærlighed, som gjorde, at vi kunne navigere gennem disse turbulente farvand og komme stærkere ud på den andre siden. Det var under en tur til Venezia, hvor jeg deltog på biennalen, at livene vore tog en anden uventet retning. Vi havde netop spist middag på en lille restaurant uden for turiststrøket, anbefalt af en lokal ven, og gik hånd i hånd gennem de smale, lanternelysede gatene, med lyden af vand i kanalerne som et perfekt soundtrack til kvælden. Har du nogen gang tænkt på at få barn? Spurgte Damian bråt og stoppede på en lille bro. Spørgsmålet tog mig helt på sengen. Hvad? Han virkede næsten overrasket som mig over sit eget spørgsmål. Undskyld. Det kom helt ud af det blå. Nej, forsikrede jeg, mens jeg kom mig over den første chokket. Jeg bare ikke forventede det nå. Hvorfor? Tænker du på det? Damian lænte sig mod rækværket på broen og stirrede ned på det mørke vandet. Jeg har aldrig tænkt på det, faktisk. Ikke før jeg mødte dig. Han nølte, og de næste ordene kom med synlig anstrengelse. At vokse op uden familie fik mig til at forkaste den muligheden. Hvorfor risikere at bringe nogen til verden, når du selv ikke har nogen anelse om, hvad det vil sige at være en del af en fungerende familie? Hjertet mit klemte sig sammen af hans sårbarhed. Damian, men så, fortsatte han, så mødte jeg dig. Og jeg begyndte at se muligheder, jeg aldrig havde vurderet før. Et liv, som ikke bare handler om at samle magt og indflydelse. Et liv med en anden mening. Jeg gik nærmere og lagde hånden min på hans på rækværket. Beder du mig om at få barn med dig? Et nervøst smil, et udtryk, som sjældent var at se på hans selvsikre ansigt, dukkede op på læberne hans. Jeg tror, jeg udforsker ideen. Tester vandet, så at sige. Han gestikulerede mod kanalen under os og lå lidt af sin egen ordspil. Du vil blive far, sagde jeg. Ikke som et spørgsmål, men som en konstatering. Øjnene hans mødte mine, uventet alvorlige. Jeg vil stifte familie med dig, Noah, hvis du vil. Når du vil. På den måde, som fungerer for os. Vægten af de ordene, det enorme i det han foreslog, gjorde mig midlertidig målløs. En familie. Med Damian Lancaster, manden som havde forandret livet mit på måder, jeg aldrig kunne have forestillet mig. Jeg har aldrig, begyndte jeg, stemmen svigtende. Forældrene mine var så optaget med at overleve i New York, at vi knapt havde tid til at være en familie. Og så, med Marcus, tanken på at bringe barn ind i den giftige dynamikken. Jeg ved det, sagde han mygt. Det er ikke en enkel beslutning for nogen af os. Men har du tænkt på logistikken, adoption, surrogati og karriererne vore? Og Damian afbrød mig med et mygt kys. Jeg beder ikke om et svar, Noah. Jeg bare åbner en dør. For muligheder, jeg aldrig har vurderet, før jeg mødte dig. Jeg så på denne komplekse mand, denne tidligere forældreløse, som havde bygget et imperium for at beskytte sig mod smerte, som nå tillot se og drømme om en familie, med kærlighed, med tilhørighed. Jeg vil tænke på det, svarede jeg, ærlig. Det er et stort skridt. Al den tid, du trænger, forsikrede han. Så med et leende, som lette op intensiteten i øjeblikket. I mellemtiden kan vi øve på den morsomme delen af at lage barn. Jeg lå taknemmelig for den letheden, han altid klarede at bringe ind i vore mest alvorlige øjeblik. Jeg tror, det kan ordnes, Mr. Lancaster. Vi fortsatte vores spasetur gennem nattens Venezia, men Noah hade forandret sig subtilt mellem os. En ny dimension, en ny mulighed hade åbnet sig. Ideen om ikke bare at dele vor nåtid, men at aktivt bygge en fremtid sammen.
2 år efter den samtalen i Venezia befinder jeg mig igen på en terrasse med udsigt over Sagrada Familia i Barcelona. Solen går ned og maler himmelen i de samme orange og røde farvene som den første kyssen, da alt begyndte. Damian står ved siden af mig, mere afslappet end jeg nogensinde har set ham i alle disse årene. Telefonen hans, som vanligvis er en forlængelse af armen hans, er slået af og lagt bort. I dag er det ingen forretninger, ingen nødsituationer i selskabet. I dag handler det om os. Hvad tænker du på, spørger han med fingrene flettet ind i mine. Hvor anderledes jeg var, da jeg mødte dig, svarer jeg ærligt. Red, defensiv, desperat efter at bevise min værdi som kunstner. Og nå? Jeg smiler og tænker tilbage på rejsen min. Min sidste soloudstilling på MoMA i New York havde blivet hyldet som revolutionerende og generationsdefinerende. Projektet om voldelige forhold havde blivet til en ideel stiftelse, som hjalp nye kunstnere, som havde overlevet lignende situationer. Jeg blev respekteret ikke bare for min forbindelse til Damien Lancaster, men for mine egne meritter, min egen unikke stemme. Når ved jeg, hvem jeg er, svarer jeg enkelt. Som kunstner og som mand. Damien tager hånden min til læbene og kysser den ømt. Og jeg elsker dig akkurat for det. For din styrke, din integritet, din evne til at vokse uden at miste essensen din. Selv når vi er uenige om farven på væggene i barnerummet, provocerer jeg og refererer til vores sidste heftige diskussion om forberedelserne til ankomsten af vor datter gennem en surrogatmor. Han ler, den frie og ægte latteren, som har blivet mye hyppigere gennem årene. Specielt da. Din forfærdelige smag i farger holder livet mit interessant. Vi sitter stille i nogen øjeblik og ser på byens lys, som begynder at blinke rundt os. Damien tager en liten æske ud af lommen, og hjertet mit hopper over et slag. Jeg ved, at vi har diskuteret dette før, siger han, og åbner æsken for at afsløre 2 enkle platinaringer. Jeg ved, at vi var enige om, at vi ikke trængte papirer eller ceremonier for at bekræfte det, vi har. Men, opmuntrer jeg, og kender et smil danne se på læbene mine. Men, datteren vor kommer om 3 måneder, og jeg har indset, at jeg vil, at hun skal vokse op og vide, at forældrene hendes valgte hverandre, officielt foran hele verden. Han tager den af ringene. Så, Noah Avila, vil du give mig æren av at bli min man? Vil du fortsætte denne rejsen med mig officielt? Tårer fylder øjnene mine, ikke på grund af selve frieriet, som var næsten en formalitet efter alt vi har bygget sammen, men på grund af rejsen, som har ført os hit. Fra fortidens skygger til nåtidens lys, fra mistillid til den dybeste kærligheden, jeg nogensinde har kendt. Ja, svarer jeg, stemmen fast til trods for tårerne. 1000 ganger, ja. Når han skyver ringen på fingeren min, føler jeg, at en cirkel er fuldendt. Ikke en cirkel, som fanger os, men en, som forener os, som skaber et helligt rum, hvor vi kan være helt os selv, med alle vores ufuldkommenheder, vores frygter, vores drømmer. Jeg tager den andre ringen og sætter den på fingeren hans, og beundrer, hvordan metallet glinser mod huden hans. Fra skyggen til lyset, mumler jeg, og alt mellem dem, og fuldfører han og læner sig frem for at kysse mig. Mens læbene hans møder mine, med byen, som pulserer under os, og himmelen, som forandrer sig over os, tænker jeg på alle vejene, som har ført os hit. På valgene, fejlene, øjeblikkene af mod og sårbarhed. Kærligheden vor er ikke perfekt. Den er ægte, med alle komplikationerne, udfordringene og skønheden det indebærer. Og det er i denne virkeligheden, ikke i en eventyrfantasi, at vi finder vores største styrke. Når vi skilles fra kysset, lægger Damien panden mod min, øjnene hans, de grå øjnene, som fortsat fascinerer mig, glitrer af indeholdt følelse. Tak, hvisker han. For hvad? For at vise mig, at skyggene fra fortiden ikke trænger at definere fremtiden hvor. At kærlighed ikke handler om besiddelse, men om frihed. Friheden til at være den vi er, og alligevel vælge hverandre hver dag. Mens
Jeg omfavner ham under Barcelonas stjernehimmel, ved jeg, at han har ret. Hvor kærlighed blev født i skyggene af tvivl, frygt, fortidens historier, men vokste i lyset af sandhed, accept og bevidste valg. Og det er kanskje det største kunstværket, vi nogensinde har skabt sammen. Hvis du lægte denne dybe og transformerende kærlighedshistorien mellem Noah og Damian, læg igen en kommentar nedenfor. Hvad synes du om slutten? Hvad var din favoritdel af rejsen til disse to så forskellige mændene, som fandt styrken til at overvinde fortiden og bygge en fremtid sammen? Genom kärligheten, del din mening!